Hej, jeg er Ernst Davidsen, spiller Psycho Patrol. Hope you enjoy. Det tog en uge uden søvn med databehandling, men til sidst fandt jeg ud af, hvor mine venner var. Spærret inde i Prags mystiske tårne. I øjeblikket er de ufrivillige gæster hos den hos Interpol mest navnkundige fængselsbetjent, Contessa. Og da hun endnu studerede kriminalpsykologi, havde hun et glødende kærlighedsforhold og giftede sig med en rig aristokrat. Sørgelig nok holdt det kun kort tid, da generalen døde under mistænksomme forhold efter brylluppet. Enken Contessa brugte så sin uddannelse og sin nye erhvervede ejendom til at åbne et rehabilitetscenter for kriminelle. Hendes banebrydende anvendelse af hypnoterapi har givet nogle gode resultater og efterfølgende givet hende en prominent position i Interpol. Mine venner er spærret inde et sted i klinikken og står på listen til Contessas gode samaritanske hjernevask. Hvis ikke jeg snart får dem ud, vil de få et 8-4 job som skosælger, og jeg vil have mistet mine to bedste venner. Har jeg noget at sælge? Er det der igen? Jeg må hellere komme over til Contessas hus. Måske kan jeg finde et par spor, der kan føre mig til Sly og Murray. Måske. Aha! Contessa er ude på sin runde. Øjeblik. Fjerne på mine sovepile vibrerer nær lyde. Hvis jeg bliver her på denne parabol, bør jeg på afstand kunne høre denne frekvens. Det er stort! Hvis jeg får festnet en af mine pile på Contessa, vil jeg kunne høre, hvad hun siger. Måske finder jeg ud af, hvor hun har spærret Sly og Murray inde. Ups. Klorbanden er i opløsning. Krydderiforsyningerne er næsten stoppet. Jeg var aldrig god med, hvis jeg havde vidst, at det var så let at ødelægge planen. Cooper-banden er i det mindste under lås og slå. Deres skæve moral er en skændsel for menneskets latente egoisme. Men okay, de vil snart se tingene med mine øjne. De fjolser på Interpol. De bliver ved med at sende mig kriminelle, og jeg med at lave penge. Hvorfor er der ikke nogen, der har tænkt på det her før? Hypnotiser de kriminelle og tving dem til at afsløre, hvor de har skjult deres formue. Jeg er genial. Hvis jeg bare havde mere krydderi til hypnosen. Mm.
Den forbandede Cooper-bande. Den fede fyr. Hvad hedder han? Murray. Ja, Murray bliver den første, der bryder sammen. Jeg burde bruge et par timer på at grave i hans svage hjerne. Jeg kan kun drømme om, hvor meget den bande har samlet sammen over årene. Og han Sly Cooper. Sådan en kompleks og rebelsk hjerne. En måned eller to i hullet bør knække ham. Lad ham bare sidde der, uge efter uge. Han har set, at alle vagterne langs væggen har bevægelsessensorer. Han kan ikke slippe væk. Langsomt vil han forstå sin tilfangetagelse. Og jeg vil kunne arbejde med hans hjerne. Ufatteligt! Hun er ikke just for børn. Og hvad, det er den mest afskyelige forbrydelse, jeg har hørt om. At underlægge fanger hypnose, så de fortæller, hvor de har gemt deres rov. Det vandager både retshåndhævelsen og tyvene på samme tid. Jeg må i gang med arbejdet og finde ud af, hvordan jeg får Sly ud af hullet. Jeg ser mig on Twitch lige nu.
Jeg kan få en lidt tand. Computeren der er en del af kontrolsystemet til det elektromagnetiske tog. Ved at hacke ind i alle terminalerne langs togskinnerne, skulle jeg kunne omvende deres polaritet og derved lave toget om til et gigantisk projektil. Det burde unægteligt skabe et hul i fængselsmuren, stort nok til, at Sly kan komme ud. Der er nu ikke noget som computerhacking. Godt. Den venstre analoge pind skulle styre mit cyberlæge. Jeg skal hacke ved at bruge både den venstre og den højre analoge pind samtidig. Kan jeg bevæge mig og skyde i forskellige retninger? Det var en. Toget skulle nu køre hurtigere. Det var to, så er der fire tilbage. Det skulle øge togets hastighed med mindst 50%. Bare to terminaler mere. Yes, toget kører med fuld fart. Og nu skal feltets polaritet vendes. Thank you.
got me. Rikke fik mig. Hulle fart på toget.
alle vagterne langs fængselsmuren er udstyret med udstyr, der sporer bevægelser. Sly kan umuligt slippe ud, med mindre jeg nakker dem med min fjernstyrede helikopter. Jeg savner din sensuelle stemme. Gem dine spøgefuldheder til senere. Kan du se krogen over toget der? Ja. Det er den eneste måde, du kan komme ud på. Hop og tryk på cirkeltasten for at gribe fat. Sving dig så over på taget af toget. Jeg har allerede etableret et sikret hus og downloadet dens GPS-koordinator i din binoculum. Vi mødes der. Wow, du har da også tænkt på alt. Har jeg ikke altid det? Jo, du har ret. Tak fordi du fik mig ud. Du ved jo, hvad man siger. Hvis ikke du kan regne med, at en ven får dig ud af et fængsel, hvad er han så for en ven? Det er så sandt, som det er sagt, troldmand. Okay, vores situation er. Jeg har kigget dybt i databasen og fundet ud af, at Murray sidder inde i celleblok D. Det bliver svært at få ham ud. Som du ved, er han ikke så let til bens. Først skal vi have Murray ind i en isolationscelle væk fra de andre indsatte. 2. Jeg skal bruge dig til at få fat på en prøve på Contessas krypteringsalgoritme. Bare rolig, jeg forklarer det senere. 3. Du skal stjæle et par nøgler fra Contessa, men vær på vagt for hendes bodyguard. Og 4. Du skal deaktivere hendes gigantiske angrebsrobot. Jeg mener det, Sly. Contessa har en gigantisk angrebsrobot. Det ligner bare et vandtårn. Godt. Når du så har gjort alle disse ting, så er vi klar til at gå efter vores store ven. Jeg står der. Okay, Sly. For at få Murray ud, skal vi først have sendt ham i isolation. Røret der vil føre dig ind i hans celleblok. Prøv at lokalisere ham og fortæl ham planen. Derefter er resten op til Murray. Fjong, jeg er på vej ind.
Murray? Hey, Murray! Hvad? Sly? Hvor er du? Herover, i bagvæggen. Sly? Jeg er så glad for at se dig. De har tvunget mig til at spise mad overhældt med krydderier. Og jeg har det rimelig underligt. Du må få mig ud herfra. Intet problem. Det ser ud til, at Bentley har fundet en svaghed i isolationscellen. Hvis du kan komme op i en stor slåskamp, vil vagterne smide dig derind. Tro mig, jeg taler af erfaring. Godt, hvis du siger det. Jeg formoder, at en stærk en som Murray kunne ordne 50 fjender. Hvis jeg skulle. Glimrende. Hvis du banker snotten ud af 50 af dem, så klarer Bentley og jeg resten.
har du ordnet 20! Med Krampus! Jeg er umådeligt ustoppelig! Goddag til Murray! Femogfør formidable sejr! 47 går mod himlen! 49 det går fint! 50 tag den, din fængselsnød! Er det antisocialt nok for dig? Nå, så du vil sende mig i isolation? Prøv mig! Men altså fejl af missionen, så skal du tage den rigtige.
Hello. Hi. Mic test. Hello, mic test. Jeg glemte selvfølgelig det, jeg gik efter. En alarmklok. For at befri Murray. Lyder som en god plan. Hvad skal du bruge mig til? Som du ved er broen stærkt bevogtet. Jeg forstår. Du vil beskyttes lidt, mens du placerer bomberne. Du har ret. Jeg vil gerne hjælpe, men der er ingen steder, man kan gemme sig på broen. Vi er totalt udsatte. Det er sandt. For at narre vagterne skal du smadre statuerne der og tage deres plads. Jeg poserer som en statue, vagterne går forbi, og bang, jeg rammer dem bagfra. Du er genial. Det er også korrekt.
færdig her. Følg med mig til toppen af broen. Bomben er parat. Jeg går videre til næste stresspunkt. På plads og går tilbage på tværs af broen. Kan jeg nå det? Bomben er klar. Dæk mig, jeg rykker. En mere på plads. Jeg bevæger mig over til den anden side af broen. Den sidste ladning er placeret. Lad os komme afsted. Det skulle klare strømmen til sikkerhedssystemet. Thank you.
at vi kan komme ind til Murray, skal jeg have dig til at stjæle to kampvognsnøgler på planen over deres rute fra Contessa. No problemos. Jeg er en erfaren lommetyv. Det her bliver sværere, end du tror. Contessa er ikke dum. Siden du slap fri, har hun ikke bevæget sig nogen steder uden bodyguards. Du skal ordne dem en for en for at komme ind på hende. Jeg skal nok bruge noget støj til at narre dem væk fra Contessa. Ja, det skal du. Hvem der? Hvor? Hvor er mine vagter? Hvor? Min fejl. Igen. Ikke. Thank you.
Ah, come on. Min fejl. De dovne bodyguards. De er fyret alle sammen. Godt gået. Nu er vi parate til at stjæle en kampvogn. Robot. Hør her, Bentley. Med al respekt ligner det nærmere et vandtårn. Lad dig ikke narre. Det er det, hun vil have dig til at tro. Hvis vi prøver at befri Murray, mens den kører, så... Hvad? Så vil vi have masser af frisk drikkevand. Jeg mener det, Sly. Selvfølgelig. Jeg står jo i gæld til dig. Lysstavene rundt om fængslet er udviklet til at trække lynende slag væk fra vandtårnet. Ja, gigantiske angrebsrobot. Aha, ja. Ved at dreje på hjulene på staven, skulle du kunne omdirigere den elektriske strøm væk fra kablet i jorden og gøre den uanvendelig. Brug lynnedslagene til at lokalisere alle fem stave. Okay, så du vil have mig til at bryde ind i kredsløbet i jorden på alle disse lynstave, så et lyn slår ned og ødelægger den gigantiske angrebsrobot, der ligner et vandtårn. Det var lige præcis ideen. Ovik, godt gået. Lysstaven er sat ud af funktion. Find de andre stave ved at gå efter lynnedslagene. Thank you.
Der var en her. Tilbage. Oh, tilbage. Hej, hvad er det? Tidligere robot. Ja, der er mange veje ind. Thank you.
Har jeg noget at sælge? Fikset Cortezas krypteringsalgoritme. Jeg vil gerne, min ven, men jeg aner ikke, hvad du taler om. Okay, jeg forklarer dig det lidt ad gangen. Kan du se den sikkerhedsstation der? Vagten der i nærheden er ansvarlig for dens vedligeholdelse. Jeg er med. Først skal jeg have dig til at stjæle hans nøgle til terminalen. Klart, intet problem. Brug den derefter på sikkerhedsstationen til at starte alarmen. Øjeblik. Du vil have mig til at starte alarmen? Jep. Start den og kom væk, for vagten vil garanteret komme løbende. Så snart han ser, at det er en falsk alarm, indtaster han koden og slukker den. Så du vil have mig til at tage et billede af koden? Tag hen til et sikkert sted, hvor du kan få et rent billede af koden. Skal jeg slå til på alle sikkerhedsstationerne herude? Rigtigt. Når vi har nok eksempler på Contessas koder, skulle jeg kunne knække hendes krypteringsalgoritme. Ser du, nu har du tabt mig igen. Du skal bare tage billederne, så ordner jeg resten. Altså, du fryser en bevægelse. Godt gået. Brug nu nøglen til at starte sikkerhedsstationen. Okay, nu skal du klatre hen på et godt sted, hvor du kan få et billede af sikkerhedskoden på skærmen.
Nej, der var en tilbage. Det var også rigtigt. Okay, det må være koder nok. Godt gået, makker. Takket være din indsats er vi nu klar til at forsøge at redde Murray. Jeg kalder dette den trojanske kampvogn. Punkt 1. Vi bruger Contessas nøgler til at stjæle en af hendes kampvogne. Jeg hopper op og kører, mens du holder dig ud af syne ved at kravle nedenunder. Med lidt held opdager vagterne ikke noget usædvanligt og åbner fængselsporten for os. Vi ruller stille og roligt ind, og derefter blæser vi sikkerhedsdørene til Murrays celleblok væk. Når du er kommet indenfor, skal du improvisere dig vej op til vagternes kontrolcenter og åbne dørene, der fører ned til isolationscellen. Så må vi håbe, at Murray ikke er bukket under for Contessas hypnose. Gør det, så skal han have noget spise. Så vær med øjeblik.
tilbage. Ja, det kender jeg med mad. Jeg har den mission først. Er der mere end en? Okay, Sly, jeg er på vej ud efter kampvognen. For vi har sagt. Kravl ned under, og lad os komme afsted. Jeg kan ikke se dig dernede, så prøv at følge med og hold dig ude af syne. Fængselsporten. Lad os se, om de hopper på den. Fjolser! Du må hellere komme ud dernede fra. Før jeg går i gang med kanontårnet. Okay, der er klar bane. Løb ind, så bliver jeg lige bag dig. Sabotere kampvognen. Gå du bare i forvejen, jeg kommer. Okay, Bentley. Hvad så? Godt, det skulle være vagternes kontrolcenter. Men for at være ærlig, er jeg ikke sikker på, hvordan du kommer derop. Tænk ikke på det. Jeg tænker bedst på fødderne. Det meste af sikkerheden gik ned, da vi tog strømmen på broen. Men det ser ud til, at et par af lysene har nødgenerator. Forsigtig! Hey!
Okay, jeg kører din algoritmiske kodeafkoder. Kan du se, om der sker noget dernede? Det lykkedes! Vi har fået adgang til isolationscellen! Blæret, jeg kommer ned. Skidt ud. Jeg har aldrig set Murray sådan. Han er helt underlig og tynd. Du sagde, Murray var blevet tvunget til at spise krydderien, ikke? Ja, han sagde, han havde det underligt. Klart, han er underlig. Jeg er i tvivl på, at han overhovedet ved, vi er her. Vi bliver nødt til at lokke ham ud af cellen på den hårde måde. Den hårde måde? De der hypnobokse er udviklet til at øge krydderiets effekt, og han er allerede i en påvirket tilstand. Så hvis vi tænder for dem alle sammen samtidig, vil Murray garanteret blive helt vild og formentlig smadre døren. Hvordan tænder vi for hypnoboksene? Alle kontakterne er beskyttet af laserhegn. Når du kommer tæt på, hacker jeg lasersystemet fra min terminal hernede. Det skulle give dig adgang. Lad os gøre det. Alt for at hjælpe gamle Murray. Han ser virkelig skidt ud. Okay, jeg hacker ind i laserhegnet. Ryk i kontakten for at tænde hypnoboksen. Hvad er det for en lyd? Sur! Kom væk! Jeg tager mig af lasermuren. Klarbane. Jeg er en lille tepotte, kort og tæt.
vælt mig, og jeg smadrer det hele! Jeg er i gang! Himlen? Beklager, Marker. Du er ingen engel. Prøv at tage et par dybe indåndinger og fokusere dine tanker. Okay. Hvad er alt det for et postyr? Mit samvittighedsfulde hoved er et vrag. Jeg burde den hjernesvage flodhest er fri, og han har venner. Måske skulle man genoverveje nogle af livets valg. Alvorligt. Det lykkedes mig at holde denne halvdel af Clockwork-hjertet i sikkerhed. Det var svært at gemme det fra Contessa! Hun slipper væk! Murray, kom så. Efter hende. Jeg er i gang! Hold nu op, Murray. Det gik da så godt med vores timer. Den eneste mentale hjælp, jeg skal bruge, er ikke at blive mindet om dig igen. Du misbruger din fjendtlighed. Hvis du skal være så sur, hvorfor så ikke være psykologisk produktiv og kanalisere den mod dine såkaldte venner? Jeg taler ikke med munden mere. Nu taler jeg med næverne. Desværre, men timen er slut. Oh.
løber væk! Bare rolig, Marker. Vi finder hende. Med os tre samlet igen har hun ikke en chance. Det er diskuteret. Det var kanon! Banden var genforenet, og alle sammen på grund af mig. Selv turen ud af byen var som en fest. Murray blev to gange nødt til at trække ind til siden, fordi han grinede så meget. Men bortset fra alle vittighederne, tror jeg, der var noget, der var ændret. Siden barndommen havde vi tre aldrig været adskilt. Og vores seneste isolation havde givet os alle en pause til at tænke. Det er unødvendigt at sige, at vi tog et par uger fri, før vi vendte tilbage til arbejdet. Og for første gang i mit liv, lod Murray mig køre. Tid til at give lidt igen. Contessa, der havde flygtet fra os i fængslet, holder sig nu skjult på sin borg. Det er et godt, befæstet, gotisk mareridt, der kunne få enhver tyv til at løbe væk i frygt. Om man kunne lide det eller ej, var vi på vej. For at gøre det hele lidt bedre, havde vi fundet ud af, at Contessa, der indtil for nylig havde været hemmeligt medlem af Clawbanden, var i besiddelse af Clockwork-øjnene. Thieves Raccoonus beskriver, at øjnene stopper modstanderne lige på stedet. Spidet i deres stieren. Der skal ikke et geni til at regne ud, hvad en dygtig hypnotisør kunne gøre med sådan stærke effekter. Nyheden om Contessas korruption havde nået Interpol. Betjent Nila, der var tættest på sagen, fik et budget til at hyre en hær af lokale lejesoldater. Det ser ud til, at vi er på vej i krig. Men vi må handle nu, før tingene går fra dårligt til værre. Okay, her er planen. Tag først nogle rekognosceringsfotos rundt i området. Og gå derefter op i genuddannelsestårnet. Ser hyggeligt ud. Og hold dig væk fra kampvogne. Du ved, så du ikke bliver blæst i småstykker. Nela har lavet den gamle bank om til hovedkvarter. Det er et ret sikkert sted. Der skal noget til at drive hende ud. Thank you.
Det der er luftskibet, som Cortessa brugte til sin flugt fra fængslet. Måske kan vi bruge det til noget blandt alle disse høje tårne. Bentley, der er mere end blot clockwork-øjnene heroppe. Hvorfor gør du det her? Nila, hun har narret mig. Jeg er en retskaffen betjent. Det er du da. Jeg har læst din psykologiske profil. Jeg ved, du er retskaffen. Hvorfor gør du så det her? Fordi, min egen, du er retskaffen. Ser du, da du var efter Sly Cooper, fandt du ud af alt for meget om Claw-banden og dens krydderivirksomhed. Det var kun et spørgsmål om tid, før du fandt ud af, at jeg var hemmelig medlem. Så da Nila gav mig chancen for at spære dig inde, gjorde jeg det. Krister, du bringer skam over Interpol. Jeg vil gøre det til mit livsværk at knuse dig. Og jeg er bange for, at dit liv og dermed dit livsværk ikke var meget længere. Så snart jeg har integreret clockwork-øjnene i denne enhed, vil dit livsværk være nøjagtig, hvad jeg siger. Jeg hjernevaskes ikke så let. Du har ret. Det bliver ikke let eller smertefrit. Men jeg vil omprogrammere din hjerne, og du vil tage skraldet for mig hos Interpol. Så læn dig nu blot tilbage og slap af. Tag til dit yndlingssted. Og bliv der. For alt. Jeg tror ikke, de har set dig. Tag nogle fotos og kom væk. Nej, jeg bliver nødt til at hjælpe Carmelita. Hun har problemer. Der er ikke noget, du kan gøre nu. Tag dit rekognosceringsfoto og kom tilbage her til det sikrede hus. Jeg sværger, at vi skal nok hjælpe hende. Den gamle terminal der skulle være koblet til systemerne i tårnet her. Vi skal finde en måde at få den online på. Clockwork-øjnene. De ser ud til at være dirigeret gennem kontrolpanelet der. Tag et billede af konsollen, så jeg kan decifrere dets fabrikat. Interessant. Politiassistent Fox holdes tilbage i en gammel Irontec 250. Primitivt, men effektivt. Det der er Cortessas elite-skyggevagt. Sej er et fortøset ord at bruge om de gutter. Det er en hjernemixer. Jeg troede ikke, de fandtes. De er konstrueret af lige dele videnskab og sort magi. Kan ikke ødelægges af konventionelle våben? Godt. Tilbage til det sikrede hus, så laver vi en plan.
mellem Nila og Contessa har sat borgen i højt alarmberedskab. For at komme til Clockwork-øjnene, skal vi manipulere lidt med konflikten til vores fordel. Her er planen. Murray, snig ind på borgen og kidnap sikkerhedschefen. Jeg vil gerne stille ham et par spørgsmål. I mellemtiden vil Sly og jeg blive lidt paranormale. Jeg vil smutte ind i krypterne under borgen og samle en Bad Mojo-bombe. Det burde være nok til at ødelægge hjernemixeren. Sly, du fanger et par lokale spøgelser og smider dem ned i Nelas hovedkvarter. Forhåbentlig vil nær-døden-oplevelsen inspirere hende til at købe flere våben til lejesoldaterne. Vi har alle fået vores opgaver. Held og lykke. Okay, Sly, der har du dit nye mål. Smid dig ind og ødelæg kisten med den onde ulvepræstinde. Lyder rimelig frastødende. Har den gamle tøs virkelig fortjent den behandling? Hør du ikke efter? Hun var en ond ulvepræstinde. Når du har smadret kisten, vil alle spøgelserne, der fanger derinde, komme ud. Okay, jeg ved ikke, hvor du vil hen med alt det her, men at befri fangende spøgelser lyder svagt heroisk. Fortæller jeg dig om fase 2. Jeg har ændret billedfremviseren i din binoculum til at fange spøgelser. Har jeg ikke lige befriet dem her? Hvorfor skal jeg nu fange dem igen? Bare rolig. Er det kun en kort indespærring? Når du har samlet spøgelserne, kan du befri dem i skorstenen på Nilas hovedkvarter. Jeg forstår. Hun vil tro, det er et snigangreb fra Contessa. Korrekt. Hvis jeg har regnet rigtigt, og det gør jeg altid. Vil Nila besvare angrebet ved at købe flere våben? Alt, hvad der er skidt for Contessa, er godt for os. Og vi kan virkelig skræmme Nila. Thank you.
Nu skal du bare hen til Nelas hovedkvarter og smide dem ned i skorstenen. Så Contessa vil have krig, hva? Måske var det ved at være tid at købe lidt luftstøtte. Et par bombefly burde få den gamle sjovere til at makke ret. Det er den næste gang.